dine forældres hjem på Bali? Nej. What's going on? Er din noget, jeg ser hver dag? Ja. You know, I built this helicopter. It looks pretty good. Og det er sikkert en fucking butik på Bali eller sådan noget lort. Er det en butik? Er min en butik? Alright. Nej. Nej. So I built this helicopter and it can At fly. It's din- pretty cool. Er din noget på skolen? Nej. På skolens område? Ja, vil jeg måske sige. Okay, er din... Jeg har den nu. Why is not working? Er din en bygning? Ja. Er din inden for 250 meters radius for mig? Lige nu? Ja. Ja, det tror jeg. Maybe I can do this. Du kommer ikke til at gætte det. Jo, jeg kan. Er din et feriecenter? Nej. Er din et toilet? Nej. Et toilet er ikke en bygning. Nå, så det er en individuel bygning. Ja, det har jeg sgu allerede sagt. Nå. Så du er Okay, lige so så let's see if it works now. Det har du allerede svaret om. Okay. It works now. Okay. Er din... Har du været ved din ting før? Har du sådan set med dine Ja. virkelig og egentlig virkelig? Ja. Det har du. Er din... Okay, lad mig lige tænke. Wait, guys, I just need to do Er something. din noget med et tag på? Ja. Er din blevet bygget af fede kinesere med deres tuk-tuk? Nej. Er din... Jeg tror, jeg har den. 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 Otte. Ja, jeg tror, jeg har den. Er din... sådan... 25 meter inden for hallen? 25 meter inden fra halv. Altså sådan... Hvis du siger handelsområde, så Ja. 25 meter ud fra den, altså sådan en radius. Ja, det er svært at tro. Det ved jeg ikke. Er din onkels tuk-tuk-butik? Det er så dumt at spørge. Er det skolen, Rune? Er det skolen? Nej, Så nej, det er ikke Så skolen. du kan ikke sige, en klasse er en bygning. Det kan du ikke Det er sige. ikke skolen. Skolen er en stor bygning. Ja, det er ikke skolen. Godt. Er din... No. So guys, I can fly Er around now. din en kendt ting? Ja. Okay, sådan er kendt, så jeg er sikkert, at jeg er en fucking statue af en eller anden fed abe på Bali eller sådan noget. I would fly so fast. Så det er ude for skolens, altså ude for skolens døre. Look at this beautiful landscape with the cherry trees and the mountains. Er din ting Garuda Vishnu Kansana Nej, statue? nej. Der har jeg faktisk svært, men altså, Rune, Ja. så dit er noget, de voksne bruger. Voksenbror? Nej. Nej, ikke med let, måske. Kender jeg din ting? Nej. Nej, okay. Jamen, så må jeg da finde ud af det. Oh, it's a beautiful flowers. Rune, Ja. hvad fuck er Maybe Rune? this is this. Wow. Er det en kafeteria? Nej. Er det en Japanese shipwreck party? Nej. Jeg ved det. Jeg ved det. Er din Rune? Er din? Hvad skal jeg spørge om, Rune? Cannot be. Kan jeg har sagt ja til, at jeg ser den hver dag. Spørg om du sådan, om du er der hver dag. Jeg er der hver dag. Nej. Er din Tegala lang Nej, rejse? så prøv at sige nej. Det er 100% nej. Går jeg forbi den hver dag? Ja, det tror jeg. Er det en Ulum Danu Beratan tempel?
Lort. I'm gonna part this real quick and then... Og det var ikke et hus, sagde du. Så, hvad kan det være? Hvad fuck kan det være sådan? Jeg kan ikke. Okay, er det den der retning? Ja. Okay, er din fælles speech-klub? Er din fælles speech-klub? Nej, Spørg om det er på Nørreskov. det er jo ikke. Du sagde, det ikke var et hus. Det er ikke et hus. Ligger det på Nørreskov hus? Nej. Han sagde også, det lag sådan 100 meter ude. Okay, din tur. Er din The Amazing? Nej, jeg har vundet. Nå, er din lavet af træ? Er din på den store Bali? Hvad? Er din på den store Bali? Bali, det er kun en ø. Nej, der er en ø til Bali. Nej. Jo, der er. Okay, fint. Så spørger jeg bare om noget andet. Er din højre, eller er din øst eller vest? How do I do this? Oh, I need to pay a bone first. Altså, der er jo to af dem. Like this. Okay, der tror jeg. Og er de øst eller vest? Ikke stedet. Så de, okay, så der er to af dem på hver side. Okay. Jeg er sådan sikker her. Så, Rune. Hvad fuck kan det være? Fuck, I kan se skærm. Really, jeg har en idé. Det er jo en bygning, sagde du. Du sagde, at det ikke var et hus. Men altså, det er jo, det er ikke, det er ikke, det er jo 100 meter radius inden for skolens område. Det sagde du. Og vi klassificerer det ikke som om det er om bag idrætshøjskolen med. Nej. Nå, okay. Førskolens område er der ikke længere. Ja. Hvad fuck kan det være? Hvad kan I være? Er det handel nogen? Ja! Jeg talte om handel så meget, men jeg sagde ikke, at det var en... Okay, hvad er det? Nej, jeg sagde du ikke hver dag. Weekenden er der, Jeg har bare en. Jeg ved, det ligger ikke i mig nu. Er det I am bit... Okay, du får et til at gætte, ikke? Det sagde jeg. Du får et til at gætte. Jeg sværger. Famous restaurants in Bali. Nå, så gider jeg faktisk ikke. Han kan være, måske Jeg gætter den ikke. Vil du se, hvor mange der er? How many? Er det Ling Bali? Nej. Hvad er det, der hedder Ling Bali? Jeg ved, det er Mosaic. Der er over 103.000. Okay. Nå, det er Bojan Kav. What? Hvad fuck er Bojan Kav? Nu er nogen, der kender Boyan Cow. Okay, nu er der en ny regel. Prøv, I skal lave en runde, hvor I kun sådan vælger ting, der er i det her område, som fucking bredballe. Okay. Må man vælge ting? Noget, som vi begge to kender. Må man vælge ting? Vi kan vælge. Jeg vil ikke se, hvad den kommer jeg op næste. Så nej, her. Jeg er sådan en killer for ting. Oh, I just jumped very high. Jeg har en. William, kom. Jeg fik en ting. Jeg skal lige have min mad. This is the Red Dead Redemption horse. Nej, hvad tror du min hest? Ja. Nej, Det er godt. nej, du må ikke sige, hun er så fed. Jeg må gerne sige en vældig bil. Hvad? Det er jo ikke det, der er så hest. Jo. Yes. Hvad fuck for en bygning kan jeg tage? Okay, jeg har en bygning. Jeg har også en. Ligger din med 100 radius inden for skolens område? Ja, det vil jeg sige. Ligger din med 50 mere radius end skolens område. Ja, det vil jeg sige. Er din skolen? Hvordan kan du? Nej, ikke. Rune, Ja. ligger din på 50
meter inden for skolens område. Ja. Ligger din... ligger din sådan... sådan rundt sådan, bare sådan ligger din sådan på skolens område? Er din en del af skolens område? Nej, ikke rigtigt. Ikke rigtigt. Bare så ved at boldbanen er altså også skolens område. Så er det måske ikke boldbanen, eller den. Boldbanen er heller ikke en bygning. Er din bygning over 5 meter høj? Er din bygning de røde blokke? Nej, er din det? Ja. Jeg vidste det. Fuck dig. Okay, William, jeg har stadig gæt. Jeg har stadig gæt. Hvad? Er det alt dit mor? Det er for hele dagen. William, er din bygning... Nu er aftensmad. Hvor du kan ikke gætte det. Jo, jeg kan. Hvad er det i det? Vi skal gætte hvor... Vi tænker på en bygning, så skal vi gætte hvor en af jeres bygninger er. Nej, det er sjovt. Jeg går lige ud. Er din bygning... fuck, 50 meter? Ja, er din bygning det der hus, der ligger sådan derovre? Nej. Mine kafeteria. Det må man jo ikke sige, det er ikke en bygning. Jo. Det er hallen. Hvis så siger jeg hallen, det har du stadig ikke gættet. Der kan der hallen. Hun bliver tabt. Okay, I have to go get a charger real quick. I'm gonna do it now. Okay, William, nu der kan vi Jeg har lige gjort det. William, alle lokationer. Nej, gider jeg ikke længere over det. Hvorfor? Det spilder tid. Nej, det er ikke. Hvad vil du ellers lave? Skolearbejde. Nej, hvad laver vi Gør her? det med Agnes. Hvad? Han gider sgu ikke. Jamen, jeg kan da bare lige multitask. Rune, jeg har ikke en bygning. Kan vi lade sig fiktiv nu? Fiktiv, du er sjovere. Det er sgu. Sig Cartoon Network Jeg bygninger. kender jo ikke nogen fik. Det du gør. Det er fint, så Cartoon Network. Okay, jeg har Nej, valgt nej. en. Sig Cartoon Jeg har Network. Okay, er det et spil? nej. Er det et spil? Ja. Ja, det er det ikke Red Dead Redemption 2? Nej. Ja. Nå, tak for, at jeg måtte svare en 2 så. Nå, fuck dig. Så er du så bare snyder. Okay, Rune, du har tabt. Nej, fordi det var dit valg. Jamen, så spørger jeg 2 spørgsmål nu. Jeg har svaret på det. Er din i et tv-show? Er Er din i Cartoon Network? Jo, jeg må. Jo, fordi... Okay, er din i et spil? Er din i et spil, der kommer ud efter 2020? Nej. Okay. Er din i Teen Titans Go? Ja. Er din i... Er din i... Come on! 20 efter, eller hvad fuck er han sagde? Før 27. Ja, før 2020. Er din i Call of Duty? Nej. Hvad er den så i? Det kan du ikke sige om det. Nå, er din den der, hvad er det der? Er din, i den der tårn der? Teen Titans tårn? Ja. Okay. Okay, men jeg skriver ikke gæt, hvad din er på. Hvis vi bare hurtigt prøve at gætte, bare kom sådan shoot så like i den her bog. Er din den der bygning? Det er ikke en bygning. Er din bare den der bygning bare? Er din min morfars trailer? Det er ikke et spil. Det er det ikke. Okay, hvad var din? Jurassic Park. Fortnite? Jeg vidste det godt. Nej, det var jeg vidste det godt. Ja, du skulle godt gætte det. Det skulle da ikke være så svært at gætte det. Fortnite det er det mest populære spil nogensinde, og så en af de mest populære lokationer i. Okay, fiktivt igen, Rune. Kom her. Mig eller dig. Jeg har tænkt på en. Så skal jeg lige tænke på en. Well, man, I see they call me no. I don't know. Er den så svært, gætter den der? Jeg gætter det ikke. Jeg skal sgu ikke kende Du kan godt huske hende og damen, der er inde i det, godt. Jeg skal kende den, William. Hende og damen med der hår og sådan der. Og altså en af den lyserøde. Mhm. William, jeg skal kende den. Det kan du ikke sige. Fordi det kan jeg ved, at Rune virkelig ikke, hvad fuck er. Hvad var det? Hvad hedder deres? Hvad var det? Enemies, stod Hvad var det? Så må jeg gerne bare sige det. Rune, vi skal lige... Hvad var jeg? Prøv at give mig. Hvad var jeg? Prøv at give mig. Rune.
Nemt at du fandt ud af det. Ja, du skal bare vælge noget andet. Ja. Så Den er Det der, det ved jeg fandme ikke engang, hvad er. det er måske godt blive med at tage ting, jeg ikke kender. Ole, du har set den sådan mindst en gang i dit liv. Det er sikkert, jeg har en fucking Ninjago-by. Ja, jeg har faktisk fundet Ja, alt mit færdig. biler. Ikke? Har du lavet alt det, du skal? For meget. Jeg har ikke engang fundet på en by. Ja, det skal jeg. Nej, Jeg er ikke lavet Ole, det, kom hvad nu. Har du en? nej, jeg har ikke nogen. Jeg har ikke tænkt. Fuck det, jeg har en. Okay. Okay, Er dine spil? ja. Er din en? Ja. Er dine populære spil? Ja. Er din Cartoon Network? Ja. Er din? Nej. Der er By Horse. Er din i et spil, der kom ud efter 2020? Nej. Er din... Er din... er der stadig... Er din en Ninjago? Nej. Er der mange, der ser... Ja, er der mange, der spiller det her spil? Lige nu. Ja, det tror jeg. Er der... Er din fucking Clarence? Nej. Er din et Steam-spil? Hvad? Er din et Steam-spil? Nej. Hvad med det Geode? Hvad? Er din... Hvad kan din man være? Er din fra det bare bjørn? Mm. Er din et Epic Games-spil? Nej. Er din... Jeg didn't see that. Er din fra... Er din fra fucking Teen Titans? William? Ja. Er din fra Teen Titans? Mhm. Er den? Ja. Jeg kender den ikke. Er din... Du gætter aldrig min. Ved jeg overhovedet, hvad for spil det er? Ja. What is actually happening? Så det er ikke et Steam-spil, det her er ikke Epic Games-spil. Ja. Er det ikke Google-spil? Fuck me. Nej, det er ikke fedt. Men er din bygning? Kender jeg din bygning? Du har set den før, tror jeg. Jeg kender den sikkert ikke. Du kender den, når du ser den. Jeg ved sgu ikke, hvad den hedder. Så. Det kan godt være. Jeg ved faktisk ikke engang, om du ved det. Måske ved du det. Nej, det tror jeg ikke, jeg gør. Så det er ikke. Ved jeg, hvad de bygninger er? Ja. Ved. Er din bygning med i mange episoder? Mange episoder. Ja, det er det faktisk. Men er din... Måle. Er din... hvad kan man sige til din? Jeg ved den. Er din Rockstar-relateret game? Er din ting bare sådan... Og så skal jeg godt sige det. Hvad? Ja. Er din... Farven? Jeg kan ikke sige. Er din det der fucking Tetris? Nej. Er dit spil et, der tager mere end 100 gigabyte? Er din ting, en bygning? Hvad? Er din
Ja, din bygning. Jo. Men, jo. Nej, nu skal du forklare, hvorfor det ikke måske var. Det er et sammensætning. Hold da kæft. Hvor? Det er mere end en. Okay, er din bygning blå? Er din bygning blå? Nej. Du skal se, det er min tur, for jeg tre. Okay, svar. Er det i Minecraft? Ja. Ah! Er din Gætter I snart? Nej. William. Er din bygning i de nye eller gamle versioner? Begge. Okay, så er en meget god bygning. Som I altid. Okay. Ja. Er det en bygning, noget man selv skal bygge, for at det er en bygning? Man selv skal, nej. Teknisk set ja. Men Er det en bygning inde på en populær server? ja, det er den vel. Er din bygning? Ja. Ikke? Er det en bygning? Det har du spurgt om 2 gange. Er det en bygning Minecraft-made? Altså noget Mojang selv har lavet? Ja. Er din bygning noget som er din bygning? Var din bygning day one? Er din bygning day one bygning? Det tror jeg. Okay. Hvad? Er det en bygning? Noget der er relateret med en village? Ja. Noget, der er relateret med Teen Titans Go Shorts. Ja. Er din i en village? Ja. Er din i Teen Titans Go? Er din in village? Ja. Okay, hvad er din? Hvad skal du? Lille tårnet. Nej, det er ikke torsk. Bare kom med sådan en wild gæt. Det er Hive-tårnet. Prøv at se, Rune. Aldrig set. Aldrig set. Hvad har aldrig set før? Aldrig set. Det er de der deres enemies. Deres nemesis. Jeg har set det før, men jeg ved ikke, hvad det hedder. Jeg kunne glemme noget bare. Jeg har set de der mennesker, jeg har spillet på den fucking bygning her med det her. Hvad? Du fik ikke et point der, fordi du var altid forfærdelig. Jo, jeg fik et point. Var han ikke forfærdelig? Jeg fik et point. Det kan vi ikke give point på sådan nogle forfærdelige bygninger. Jeg fik et point. Okay, kom ind. Fucking voldtægning. Er det ikke sådan mig, altså? Jeg er faktisk god for hjælp. Hvordan fandt I ikke kilder? Jeg er færdig. Jeg søger på spørgsmålet. Okay, så prøver jeg at søge på teknisk ting. Ja, er det ikke? Men så er det bare en privatsøger. Hvorfor? Ja, han skal sgu også lige hurtigt. Han har sgu da mere brug for hjælp. Nej, han har ikke lavet en skid. Så han er... Nej. Jo. Denise. Man kan få en. Det lyder sindssygt. Lars.
Lars Danzig. Bro, der er no way, du kan Lars Danzig. Fuck dig, Lars Danzig. Nej. Are we ready to land? Fucking helicopter, ready for landing. Skal ens kilde være en tekst? Eller kan det også være video? Det kan også være videoer. I got the perfect landing for this helicopter. Let's go. Hey, actually, let me make a helicopter place. Landing spot. So we need this polished stone, some yellow terracotta, and some black concrete. So like we just make it too high like this. And then we just start making it round like. Jeg har 25 minutter, jeg kan. Du kan bare lige lave det derhjemme, bare kan du ikke? Det er klart. Hvorfor? Jeg vil ikke snakke mig ind. I am. This is looking pretty ugly. Slå dig. Hey. Hvis du gør det, så slår jeg bare dig. Så slås vi. Så slår vi. Slås. Slås. Jeg glemmer så at komme hjem. Nå, jeg er nødt til at den anden en, fordi han havde mig ikke flere. Han havde nummer ikke sat alligevel. Og så skrev han, jeg har en komplet version til 900. Nej, jeg kommer sgu ikke til at fucking købe det for 900. Hvor fuck skulle jeg købe det for 900? We have the helicopter landing spot now. What the nigger? Ordentligt, snak ordentligt. My friend is not very mature, so he uses a lot of like racist words because he's. Yeah, you do that too. You just No, I don't. you just So you just lie or what? you're lying. So you're lying. You're lying. You're a liar. You're lying. Okay. Ja, det må jeg lade. Jeg siger ikke så meget. That's the most. Selv hvis du ved. Det er ikke det, jeg har. Let me take a new thumbnail picture because I have the helicopter landing spot now. Ready for a landing. Go. Just line it up and go. Top 10 landings ever. So guys, the very best of the. Hey guys, shut up guys. This is very loud. What the heck are they doing, man? What are you doing in my house? So we just need to make a ladder right here. Frick. Young girl. Sorry. Oh, it's not over yet. And then we just need to make a painting because it looks very good, you know. Ser det rigtig godt ud, gør det ikke? Afmødt.tomat.
I'll milk that, sir, mate. This is the top 2 video nogensinde. So we have this painting right here. We need to have some sea pickles here. Den eneste svin, tror jeg. Endelig. De kan bruges, og jeg mangler hjælp til at finde en tredje kluder. Sådan for eksempel den her. Rune, husk at du skal sådan sætte teksten ind, det du kan bruge nede i. Handler den om, hvad mønsterbryder er, eller handler den om én mønsterbryder? Det er fordi, det er en mønsterbryder, 1 ud af 6. Ja, det handler om sådan en eller 2, tror jeg. Jeg er ikke sikker. Okay. Og så sådan også generelt. En divideret 6. I virkeligheden så er det, tror jeg, det er sådan tar. Ja. Har du prøvet at undersøge, om det er? Fordi så vil du have en kilde, der ikke var tekst. Ikke så videre. Hvorfor det er 6? Jamen, du har brug for en kilde, der ikke er tekst. Du skal have en af dine kilder, må ikke være tekst. Det var godt at sige. Pas på! Vend. Og så find en anden kilde, der ikke er tekst. Ja, det er fordi, jeg har også... Eller det This is a very good thing I made right here. So, det er et godt spørgsmål. Står for jeg ved ikke. Altså i virkeligheden så... Det er... Lad mig med at slå! Opdragelseskert. Jeg slår en hund. Jeg tror ikke, det er. hey, let's just make it a little bigger so we can see it. Lad den lige stå. Fordi vi skal altid... Men jeg mangler også en tredje kilde. Ja, du mangler noget, der ikke er... Altså, først så synes jeg, at du skal have noget... Familiens rolle i dansen af unges identitet. Der skal du altså have... Jeg har gjort... Det er også... Hvis I bare skal have mig til at kigge det igennem, så skal I bare aflevere det. Fordi det er jo derfor, I skal aflevere, for at jeg kan nå at kigge det igennem, inden jeg sender. Ikke? Ej, Denise, vi har ventet i så lang tid. Jamen, det... Ja. Du de ting op. Ja, så ser jeg. Har vi det der med, at blive den man er, bliver man jo ved hjælp af familien. Sådan, der står noget arv og miljø, der står noget primær socialisering. Altså det der med, at vi bliver sådan påvirket af vores forældre og værdier og så videre. Og på sådan der, hvor jeg sagde, ændre din tyse. Har du ja eller nej? Ja. Med familien i dag. Jeg skal også skrive. Så skal du skriver du. I can't really do nothing about that. Jo, og så finder vi, du må have op til 5 kilder. Så skal du have fundet en fjerde kilde, Wait, der one ikke to the right. Wait, this is flipped. Så prøv at se her, du skriver samfundsfag 8. Oh, this is right, guys. I don't... Vi skal have ud, og skal bare aflevere. Nej, du skal bare aflevere det. Komma. Hyndendal. Komma. Christensen og Sprøjerborg. Det er dem, der har skrevet bogen. Christensen. Din øre?
Ja. Og så skriver du side F. Maybe needs to do